det lignede en nervepirrende aften, og så alligevel til allersidst blev det en god aften, eller hvad? Jo, man sige. Jeg ved ikke, hvor nervepirrende det var. Jeg synes, vi lod os gå en lille smule på, jo længere vi kom hen i anden halvleg. Men stadig en kvalitet at få det mål til sidst. To endda i anden halvleg, hvor vi ikke spiller nær så godt, som vi gør i første. Og så to mål, som er mål, der kan give selvtillid også. Peters får et straffespark, han har ikke lavet så mange mål endnu, og nu kan det være, at han virkelig begynder at få selvtiden tilbage. Og Mohammed, som kommer ind og gør en forskel på oplæg af vores nye Michael, så der var mange positive ting, selvom at det ikke var anden halvleg, der var den bedste. Som du siger, rigtig mange ting at tage med, trods alt selvtillid også helt vejen rundt, og en debutant og sådan noget. Hvad hæfter du dig selv ved? Jeg hæfter mig, at vi får de sidste mål. Det kan gå hen og blive rigtig, rigtig afgørende. Det giver os også et andet udgangspunkt for, hvordan vi behøver at gå ned og spille på torsdag i næste uge. Så det er det allervigtigste. Og så hæfter jeg mig ved en rigtig, rigtig stærk første halvleg, hvor jeg synes, vi er rigtig gode og kun er dårlige stort set i et moment, og det er, at vi giver et mål væk. Så det er selvfølgelig rigtig ærgerligt, men vi løfter os igen den anden halvleg og kommer rigtig, rigtig fint tilbage. Så jeg synes, vi kan være ok tilfredse, især med resultatet. Og vel et mål af ham der med nummer 7 på ryggen? Var det ikke dejligt at se? Ja. For jeg er nørder, mand. Hva? Kunne I lide det? Bare vent, du kan selv se, hvordan det ser ud bagefter. Ja. Ej, jeg er selvfølgelig rigtig glad for det. Altså, det er ikke nogen hemmelighed. Nu er det lidt tid siden, jeg har scoret i Parken, og det har jeg hungret efter. Og havde en god fornemmelse af, at det kunne blive i aften. Jeg havde også en god fornemmelse i sidste uge, og i sidste uge igen. Men det blev så i aften, og det er jeg rigtig glad for. Nu håber jeg, at jeg holder snuden lige i sporet, og bare bliver ved med at tro på, at jeg kan gøre en forskel for den her klub. Som du siger, det her 3-1-mål, det ændrer jo selvfølgelig en del en god ballast at tage til Riga med. Hvad tænker du om returkampen? Jeg tænker, vi skal have stor respekt for det. Altså, det er første kamp af to. Det er ikke noget, vi skal tage for givet overhovedet. Rigtig godt udgangspunkt. Nu har vi Nordsjælland først, som vi tager meget, meget seriøst på søndag. Og så finder vi ud af, hvordan vi lægger planen til torsdag. En kamp, vi skal have stor respekt for, og som vi på ingen måde har vundet på forhånd. Så godt udgangspunkt. Vi vil i Europa, og vi gør alt, hvad vi kan. Og nu skal vi have gjort arbejdet færdigt. Og kulissen i dag, selvfølgelig ikke lige så mange mennesker som i sidste uge, men alligevel, der var knald på. Ja, altså, jeg ved ikke. Jeg synes ikke, man kan forvente mere. Jeg synes, det er bedre end forventet. Jeg synes, det er topstærkt. Altså, der er mange mennesker, der er skuffet over det resultat i sidste uge, hvor at Parken havde et historisk højt tilskuertal til en tredje runde Champions League-kamp. Og i dag, der er vi vel oppe at ramme nærmest, det ved jeg ikke, men nærmest noget Atalanta-agtigt, og det er topfedt. Det er lige præcis den opbakning, vi ikke kan forvente, men som vi alligevel får, og vi er kiste glade for det, og vi vil bare gerne have det, vi har ved. Det glæder vi os til.